Når en fodboldspiller bliver skadet i dag, er det ikke nødvendigvis lige med en tur på sidelinjen. Stærke gigtpræparater som Voltaren og Ibuprofen tager smerten. Ja, men det er ligesom vores lykkepiller, ikke? De kan kurere alle til at spille en kamp, ikke? I en årrække har spillere over hele Europa taget alt for mange gigtpiller alt for ofte. Men gigtmedicinen er ikke ufarlig. Der er en række risici forbundet med indtagelsen. DJH Sport har undersøgt forbruget i den danske første division. Resultaterne er skræmmende. Simon Asolaj Pedersen er kontraktspiller i første divisionsklubben Silkeborg IF. Han har haft et stort forbrug af gigtpiller. Jamen, jeg spiste dem meget hyppigt. Jeg spiller ikke kamp uden at spise dem. Det gør jeg ikke. Simon A. Pedersen er en af de 30 spillere fra den næstbedste danske fodboldrække, Viasat-divisionen, som DJH Sport har talt med. I undersøgelsen svarer 29 spillere, at de kender til brugen af gigtpiller i Viasat-divisionen, mens hele 27 selv har prøvet at spille en fodboldkamp på piller. Det tror jeg ikke, der er mange, der kan sige sig fri for. Hvis de siger det, så tror jeg, de lyver. Jeg har spist det masser af gange. Jeg har været ude i længere tid med mit korsbånd, hvor jeg har fået en masse forskellige smertestillende i form af gigtpiller. Vi spurgte spillerne om, hvor de får pillerne fra, og her lyder svarene, at det er klubben, som sørger for medicinen. Ja, altså, det er vi stående inde i skabet jo. Så tager man bare en, hvis man har behov. Jamen, vi får de der gigtpiller, hvis vi har ondt. Jo, men når lægen siger, at det er en god idé at tage dem, så går man selvfølgelig ud fra, at det er det. Ifølge de spillere, vi har talt med i undersøgelsen, er omfanget i nogle tilfælde markant. Jamen, det var noget med at spise 3-4 piller dagen før, ikke? Og så 3 på selve kampdagen. Så det var fuldstændig sindssygt jo. Fysioterapeuten eller lægen siger, at man skal tage 2 piller dagen før og en inden kampen, og så spiller man bare. Ja, men altså, det er lige snart man har ondt i noget, der sidder og generer, ikke? Så tager man en pille. Så generer det ikke længere. Undersøgelsens resultater kommer ikke bag på Simon A. Pedersen. Nej, slet ikke faktisk. Jeg tror ikke, jeg kender en fodboldspiller. Jeg har stort set alle mine venner er fodboldspillere, ikke, der ikke har spillet på det her præparater på et eller andet tidspunkt. Men piller er ikke vejen frem, siger Morten Storgård, der er læge ved Team Danmark og ekspert i sportsmedicin. Hvis man bruger det til det, så er det jo en del af en behandling, og efter min mening bør man ikke dyrke sport samtidig med, at man er i den behandling. Så det hører slet ikke hjemme til nogen, der skal på banen og spille. Hos spillernes fagforening Spillerforeningen ser man alvorligt på forbruget af gigtmedicin. Jamen, vores holdning er, at det skal man helst undgå. Altså, der er jo et eller andet sted en grund til, at man får de skader. Det er mange gange, fordi at kroppen siger fra. Og hvis kroppen siger fra, så skal man jo nok være lidt bedre til at passe på den. Der er flere bivirkninger forbundet med medicinen. Maveonde, svimmelhed og kvalme er nogle af de eksempler, spillerne giver i vores undersøgelse. Og Simon A. Pedersen har oplevet det på egen krop. En gang har jeg haft det rigtig voldsomt, men det var også lidt håbløst lavet af mig. Vi skulle spille en førsteholdskamp i AB mod Fremad Amager, tror jeg. Og jeg havde forstået stortåen til den her kamp mod Fremad Amager, men jeg ville selvfølgelig gerne spille. Det var klart. Så jeg spiste en ordentlig røvfuld af de der, sådan lidt for mange, så jeg begyndte at skide blod efter kampen og jeg kunne ikke bevæge mig ud af sengen overhovedet. Jeg var helt smadret i maven. Jeg kunne godt mærke, at det ikke var helt... Ja, man kan godt mærke, at det ikke var en uskyldig Panodil eller noget. Det var sgu en krasbørstig satan af dem, der man fik i maven. Men der kan også være flere og mere alvorlige konsekvenser. Det mener læge Morten Storgård. Jo, altså hvis man har erkendt hjerteproblemer og haft for eksempel en blodprop i hjertet, så har man markant øget risiko for fornyet blodprop, hvis man tager gigtmidler. Netop dødsfald i fodboldverdenen satte dokumentaren Når døden spiller med fokus på i 2006. Man fokuserede på 4 mystiske dødsfald, hvor spillerne i alle tilfælde havde indtaget gigtmedicin. Det blev aldrig dokumenteret, at der er en direkte sammenhæng mellem gigtmedicinen og dødsfaldene. Men pilene pegede i den retning. Og ifølge vores undersøgelse er forbruget stadig alt for højt. Men jeg tror, at alle folk de tænker sådan lidt, at men der er jo altid den sidste mulighed. Jamen, vi kan altid spise nogle piller, selvom man
dagen før kamp egentlig næsten ikke kan træne, fordi man har så ondt, ikke? Der er ikke nogen, der rigtig er bange for de der præparater, vel? Og ja, hvis de vil stå fremme, så vil de sikkert spise dem igen. Spillerne, vi har talt med, får gigtmedicinen af lægen eller fysioterapeuten i klubben. I Silkeborg IF er Michael Larsen fysioterapeut, og det er ham, der i samarbejde med klublægen giver spillerne medicinen. Der er ikke nogen her i klubben, der på noget tidspunkt træner på nogle piller, hvor de har nogle smerter, fordi jeg er fuldstændig enig med, at det er et tegn på, at vævet ikke er stærkt nok. Men at der så forekommer, at der er nogen, der har taget en pille til en kamp, til en vigtig kamp, så naiv kan jeg ikke stå og være og sige, at det foregår ikke. Jeg kan sige, at der er ikke nogen til mit kendskab, der træner på nogle smertedæmpende præparater. En sandhed med modifikationer, mener Simon A. Pedersen. Ifølge ham kan spillerne nemlig selv kontrollere forbruget af pillerne. Nogle gange, for eksempel hvis man har haft en kontrolleret kur af de der gigtpiller, jamen så spiser man morgen, middag og aften til et måltid, og det gør man i et x antal dage. Og så får man jo piller med hjem til det x antal dage, og det vil sige, nogle gange får du spist alle pillerne, og nogle gange gør du ikke. Det vil sige, du kommer til at ligge inde med et lille lager selv derhjemme. Jeg har haft kurerne både, hvor jeg har trænet og hvor jeg ikke har trænet, så det er sådan lidt. Hvor meget kan man skubbe den til grænsen, ikke? Og træne uden at forværre det, samtidig med at du spiser de der piller, ikke? Og selvom Michael Larsen afviser, at der er piller til træning, indrømmer han, at han egentlig ikke kan styre spillernes forbrug. Det er helt rigtigt. Vi kan kun vejlede, eller lægen kan vejlede, og så går vi ud fra, at spillerne følger det, men altså om der bliver taget en pille ekstra en gang, men det kan jeg selvfølgelig ikke, det kan jeg ikke stå her og sige, at det ikke bliver gjort. Hos Spillerforeningen mener man, at der skal en holdningsændring til, hvis forbruget af gigtpiller skal høre op. Ja, altså det kan man aldrig. Altså, man kan aldrig få nok information. Altså, det er jo det, der skal til, og hvis vi kan informere det, så spillerne de ikke bruger det og begynder at tænke sig om, og klubberne også begynder at agere derefter, så er vi nået i hvert fald et skridt. Den betragtning er Team Danmark-lægen Morten Storgård enig i. Jamen, jeg tror, man er nødt til at få både klub og spillere til at forstå, at det kan godt være, at man kan spille lidt bedre i dag. Men hvis en spiller skal holde en lang karriere, så er man nødt til at tage det mere alvorligt end bare at tage en pille, fordi det kan holde en kamp, og det kan holde 2 kampe, men det holder ikke en hel sæson eller en hel karriere. Så det man gør er måske nok, at man klipper karrieren af i den anden ende, hver gang man går ud og spiller på gigtmidler. Man kan undvære de farlige gigtpiller, men alligevel vil Michael Larsen ikke forbyde dem i Silkeborg. Den tager jo meget af smerten og gør i nogle situationer, der er nogle spillere, der vil gå lidt langt for at spille en kamp. Så det er på ingen måde nødvendigt at have inden for sportens verden, men altså derfra så sige, at den kommer helt væk, det tror jeg heller ikke helt på. Og der er også lang vej til en holdningsændring hos spillerne. For ifølge Simon A. Pedersen løber man gerne en risiko for at komme på holdkortet til vigtige kampe. Vi skal jo hele tiden yde for jeg skulle sige få løn, ikke for at være på banen i hvert fald. Så det er klart, at man kan ikke gå og lade de andre komme til fadet ved, at man selv bakker lidt ud og siger, at jeg er skadet, jamen jeg kan ikke lige spille, men så kommer nok en ind og muligvis tager den plads. Vel, det kan man ikke rigtig risikere, så derfor vil man gerne skubbe den så langt som overhovedet muligt med gigtpræparater eller hvad det nu kan være, ikke? Det er vores lykkepiller, ikke? De kan kurere alle til at spille en kamp, ikke?